Foreigners and Friendship, a radio program with work in progress and conversations with artists and activists located along a vertical line from Nordic storytelling, crossing the multicultural Mediterranean Sea, heading towards the northeastern shore of Victoria Lake and preparing for a long walk through Bantu heritage, all the way to Transkei region in the Eastern Cape, South Africa. Welcome into our horizon. Du lytter til Fremmedhed og Bekendtskab. Et radioprogram for den vanvittige, den venlige og søde, men også for de onde, for dig. Velkommen til vores horisont. Der vil altid være en indledning og en afslutning på engelsk. Mange af samtalerne vil være på engelsk, eller det sprog, som falder mest naturligt. Ellers opererer vi foreløbig mest på dansk. Vi er In My Footstep, et menneske, som skriver digte og anmeldelser på steder, hvor tilfældet opstår. Du kan vælge at følge i fodsporene. Vi tager intet ansvar for følgevirkninger. Og White African, som har et skæbnesvangert og konfliktfyldt forhold til sit eget navn. Men han er en mand, der mener, at man bør være taknemmelig for et navn, der er blevet en givet, og derfor har han valgt at beholde det og lever i en modsætning. Et sted, der ikke giver mening og bevæges af kræfter på tværs af verden. Endelig Morten Ranum, der er svær at definere. Knap nok et menneske, føler sig mest hjemme i selskab med sort lesbisk erfaring, men en kvinde er der næppe tale om. På alle måder et tvivlsomt subjekt. Endelig får vi indimellem også selskab af Maria Isuel og Marcus Netta. Maria rejser gennem et Europa, der ikke rigtig eksisterer. Hendes mand, Marcus, er som hans navn antyder lidt af et mysterium. Episode 32. Vi skulle have været i Dakar til kunstbiennale her i den forløbende måned. Men Dakar er blevet udskudt til november. Det er ikke lykkedes at få noget svar på hvorfor, men måske hænger det sammen med det nyligt gennemførte valg i Senegal, hvor oppositionen som bekendt vandt, hvilket betyder, at der er nye ansigter på regeringsposterne, også inden for kunst og kultur. Udskydelsen af Biennale de Dakar forærede Morten Ranum 2 blanke uger, som han straks vekslede til 1 uges refugieophold på Hald Hovedgård. Om den anden uge foreligger kun fuglekvidder fra Sjælland. Vi andre har haft travlt med at finde ud af, hvad juni måneds udsendelse skulle handle om. Og In My Footstep har foreslået, at vi går i arkivet. Det har fodsporene fået tilladelse til. Her dukker en række spredte noter op om lyd og litteratur. De kommer i den rækkefølge, de er opstået gennem de sidste 3 år. Med denne udsendelse fylder Foreigners and Friendship faktisk også netop 3 år. Derfor er det måske meget passende at fejre, hvad der ligger os på sinde. Indimellem afbrudt af, hvad der også foregår lige for tiden. Fordi også afbrydelser og pauser er vigtige elementer af vores forehavende. Det er muligt, at noterne bliver afbrudt af White African, som altid rumsterer i baggrunden. Eller måske får vi besøg af Maria Isuel og hendes mand Marcus Netta. Under opholdet på Hald Hovedgård skrev Morten Ranum på manuskriptet breve fra Uganda, og Marcus Netta er netop født i Uganda, selvom han ikke har været der meget længe. En anden afbrydelse kan meget vel handle om det netop gennemførte valg i Sydafrika, som White African allerede har sagt, han har noget at sige om. Ikke kun valget, men også hvordan vi får valget formidlet. Lyd og litteratur.
Hvori består forholdet mellem det skriftlige og det mundtlige? Vi har tidligere, før dette radioprogram blev søsat for 3 år siden, været meget engageret i forholdet mellem skrift, liveoplæsning og performance, hvor også improvisation spiller en vigtig rolle. Vores ven Peter Kagaye i Kampala, på Facebook bedre kendt som Kagaye Ngobi, fører en indædt kamp imod manuskriptet. De, der ikke kan fremføre deres digte uden manuskript, er ikke rigtige digtere, siger han. Relationen mellem skriftlighed og mundtlighed fortsætter måske i nye former med fremmedhed og bekendtskab på Tremella Radio, og derefter som selvstændig podcast, som om det var endnu en tvangsmekanisme. Tekst og lyd som en tværæstetisk alliance. Arbejdet med lyd gør os opstemte. Det er som om, det er noget, vi har savnet. Lyd løser på en måde nogle problemer, vi ellers har haft med vores aktuelle kunstprojekt. Da projektet stadigvæk kun var et bogprojekt, var problemet, i hvilken rækkefølge de forskellige tekster skulle præsenteres. En bog er fortsat et format, som er slave af en lineær tidsstruktur. Og måske er det bogens forbindelse med tiden, der skaber mange af problemerne. Lyden befinder sig et andet sted, uden for tiden. Lyden er den musikalitet, som gør teksten levende. Ja, som giver teksten et liv. Uden liv, ingen tone. Den er et ekko. Den kaster noget tilbage, som lyden opfanger. Tilbage er en forkert måde at sige det på, men teksten kaster noget af sig. Der er ikke noget frem eller tilbage. Lyden er ikke en linje, men et rum. I rummet befinder vi os på et sted. Stedet har ingen udstrækning, men er et øjeblik. Øjeblikket har en klang. Det er den måde, vi møder det på. Vi ser ingenting, men det er en lyd, vi lytter til i et rum, hvor tiden er ophørt med at have betydning. Måske sender Foreignness and Friendship, eller på dansk, fremmedhed og bekendtskab, os i en forkert retning, fordi vores tekster igen bliver bestemt af noget ydre. Men denne gang er det os, der bestemmer. Vi er vores egne redaktører. Det er bare den almindelige modvilje over for tvang, som taler. Frygten for ikke at kunne bestemme selv. Men det er fravær af magt over teksterne og over kunstens udtryk, der skaber de egentlige mirakler. Kun i det dunkle kan den smukke klang opstå. Tonen er altid skjult, indtil det næsten umærkeligt opstår uventet ud af et selvpålagt ritual. Det er vigtigt at have tiltro til tidligere erfaringer. Derfor er det frygten for tvangen, der er den egentlige fjende. Ikke de selvpålagte pinsler. Det gælder om at udholde pine og smerte. Da vil nydelsen blive så meget desto større senere på dagen. Hvilken kvinde har lyttet til os, når vi har udtalt disse ord, mens hun ligger på sengen, og vi står bøjet over hende med pisken i hånden, og med ivrighed i kroppen står parat til at lade slagene falde, men hun afviser altid vores gestus. Frygten handler nok også mere om, at vi er bekymrede for, om vi overhovedet har noget at fortælle, som er værd at lytte til. Vi har nu efterhånden fundet en form, men har vi noget indhold at putte i den? Halsen er dog en slags form, men du ved bare ikke, hvad du skal bruge den til. Lars Bukdal som reaktion på Morten Ranums digte indsendt til Hvedekorn i år 2000. Men indhold og form er en forkert distinktion. Der er ingen grund til panik. Formålet med radioprogrammet har egentlig været at invitere andre kunstnere i studiet og have samtaler med dem, men dertil er vi endnu ikke nået. Det er vi så alligevel, men ikke den ene gang om måneden, kun på andre tidspunkter.
i de såkaldte bonusudsendelser. Men vi har mennesker i studiet. De har været her og har forladt os igen. Eller også gik de bare. Så er vi nået dertil. Men vi er også kommet videre, tilbage igen, til hvor vi allerede har været før. Det hele begynder igen. Hvorfor tøver vi? Der er hele tiden noget, som vi gerne vil nå først. Måske skal vi lade det ske af sig selv, som vores ven, dramatikeren, siger, og han må jo vide, hvad han taler om. Det kommer af sig selv, siger han. Vi kan alligevel ikke undlade at tænke, at vi bare tager noter til de egentlige tekster, som vi skal skrive senere. Men hvem siger, der er tale om tekster? Måske er vi på vej mod et helt nyt kunstnerisk udtryk. Vi er usikre på, hvad vi laver lige nu. Men vi laver lyd. Hvilket udtryk er det? Og hvad gør det ved det længerevarende litterære projekt? Helt konkret sætter vi anmeldelser sammen med noter og betragtninger. Det udfolder sig i et rum, som vi længe har ønsket at befinde os i. Det bidrager måske ikke til noget nyt, endsige skaber poesi. Det er en slags efterrationalisering af, hvad såvel Morten Ranum som tvangstekster har lavet i mange år. Vi fylder sprækkerne ud, siger noget, som de ikke tidligere har kunnet sige eller give udtryk for. Det er ikke kun tvangstekster. Vi har alle sammen ritualer. Det er den eneste måde, mennesket kan trække vejret på. Vores kunstneriske praksis adskiller sig kun fra selve livet ved sin bevidsthed om ritualer, regler og selvpålagte pinsler. Første afbrydelse. Refugiets DNA. Biennale de Dakar er udsat til november. Derfor valgte vi ikke at rejse. Det kunne vi godt have gjort, og dermed dyrket etnografien og hverdagen i Dakar. Der var nogle dages stilhed, før en beslutning krystalliserede sig. Dermed fik vi foræret ubeskrevne uger. Næsten samtidig bød der sig en mulighed for at komme på halv hovedgård på et afbud, og vi slog til. Det var med ængstelse og nervøsitet, fordi det var i hovedbygningen, hvor vi ikke havde været siden 2016. Og siden sidst er der også kommet en ny forstander på hovedgården. Desuden fik vi kun tildelt 1 uges ophold, hvilket vi altid har syntes er i underkanten, fordi der altid begynder at ske noget, når vi når frem til torsdag. Alting gik virkelig godt. Vi fik også opfyldt et gammelt ønske om at komme på halv om sommeren. Morten Ranum kan nu tilføje daglige dukkerter i halv sø til sit CV. Han arbejdede på sine breve fra Uganda, som har været længe undervejs. De vil måske udkomme i februar 2025. – 4. september 2003. Maria på Bali. Maria vågner tidligt. Hun får serveret morgenmad på sengen. Det undrer hende ikke. Det er helt normalt. Hun står op og går til markedet. Bevæger sig stille rundt, drages imod en bestemt kvinde, ser en kvinde stå, ser en kvinde lige ind i øjnene. Deres øjne mødes, de står og ser og ser og ser igennem og ser og bare ser. Hun bliver forbløffet over den kraft, hun bliver fastholdt med. Den kraft, de fastholder hinanden med. De står længe på den måde, meget længe på den måde. Så længe nogen lægger mærke til dem. Energien opløses, og livet går videre, og Maria går videre, Maria går videre. En smule tættere på sin far. Paradise Lost er min mailservice. Jeg vil skrive i sort og hvid, men ellers ikke overholde nogen faste regler. Du modtager mail, fordi du har bedt om det.
Måske har du allerede fortrudt eller glemt det. Muligvis forestiller jeg mig blot, at du gerne vil høre på mig, eller burde læse mine tanker. Jeg vil skrive på forskellige sprog, dansk, engelsk, spansk, men man kan aldrig vide. Jeg vil respektere din sproglige orientering. Det forklarer, hvorfor du ikke modtager alle mail. Der er nok allerede nogle, der har kommentarer til titlen. I det tilfælde er du velkommen til at svare, og jeg lover at udgive det bedste. Hvis du skulle føle dig forurettet, så skriv til mig, og jeg vil straks smide dig ud af glædens paradis. Jeg havde boet i Uganda et halvt år. Vi skulle holde ferie sammen på Bali hele familien. Mine forældre har ladet deres kærlighed falde på den lille ø i det sydøstlige Asien. De ville gerne have, at vi andre skulle se, hvad de ser. Jeg måtte flyve på tværs af verden og dens kontinenter. Det ville have været meget nemmere at flyve tilbage til København og følges med de andre. Det er kun den hvide mands kolonisering, der får verden til at hænge sammen. Jeg må mellemlande i 3-4 lufthavne, inden jeg når frem til Denpasar. Nogle uger forinden havde jeg haft et biluheld i Kampala. Jeg var ikke helt kommet mig endnu. Min bil var blevet mast sammen, så den ikke længere kunne reddes. Mit smarte danske designerbrillesæt med flossede kanter forsvandt i den centrifugale situation sent om aftenen. Et biluheld i Uganda er et tilløbsstykke. Det kan tage lang tid, inden politiet ankommer. I mellemtiden kan såvel biler som de tilskadekomne være blevet udplyndret. I mit tilfælde gik det ikke så galt, men derimod var der et venligt ægtepar i en bil bag mig, der fik mig ud af bilen og kørte til hospitalet. Da jeg uger senere skulle flyve til Indonesien, var jeg fortsat omtoget og fysisk afkræftet. Flyveturen virkede ikke befordrende på min tilstand. Jeg slæbte mig igennem diverse lufthavne, og jeg lå det meste af tiden under flyvningerne i en døs ude af stand til at spise noget. Den mere end et døgn lange rejse fik langt om længe sin afslutning. Om natten under indflydelse af høj feber overbeviste jeg mig selv om, at jeg havde malaria. Det havde jeg ikke. Derefter kom jeg en tur gennem det baliske hospitalsystem, hvor turister får særbehandling. Den hvide mands skæbne rigtig mange steder i verden. Bali lever af turisme. Derfor kan det betale sig. Turisternes forsikringsselskaber betaler for god behandling, uden at blinke. Jeg kom mig delvist under min ferie på Bali, selvom min familie syntes, min tilstand var belastende og mente, at jeg godt kunne tage mig lidt sammen. Min japanske kæreste kom den sidste uge, hvor vi havde planlagt at holde ferie sammen alene. Hun boede i London, og vi mødte hinanden på dokumenter i Kassel det foregående efterår. Hun havde været hjemme i Japan, så det passede fint, at vi lige kunne mødes på Bali, hvorefter hun skulle tilbage til London, og jeg skulle til Uganda igen. Under opholdet på Bali oplevede jeg nærmest en vækkelse. Jeg begyndte at skrive på en anden måde, end jeg havde gjort gennem de sidste 6 måneder i Uganda. Det fik mig til at overveje forskellige kontinenters indflydelse på kunsten. I Uganda har jeg ikke kunnet skrive digte, men så snart jeg kom til Indonesien, begyndte poesien at komme tilbage til mig. Måske var det også bare en del af min febervildelse. Fra tekst til lyd og tilbage igen. Vi skrev på et tidspunkt i første sæson, på en sommerdag, en anmeldelse af Pia Arke. Den er skrevet af efter lyden af vores stemmer på Tremella Radio, hvor vi havde indtalt den direkte ved hjælp af notater, hukommelse og umiddelbare indfald. Lyden bliver til skreven tekst, til skrift. Bagefter skriver vi en anmeldelse af Jamaica Kincaid og mødet med hende på Louisiana Literature, en festival vi for længe siden har omdøbt til Louisiana Communications, fordi det er et mere retvisende navn for, hvad som foregår. Den artikel indtalte vi senere som lyd og bragte den i en efterfølgende udsendelse. Skriften, den skrevne tekst, bliver til lyd. 2 processer, der minder om hinanden, men med modsat fortegn, med modsatrettet bevægelse.
De korresponderer, hvad angår form og indhold. Ja, på en måde er de identiske, men alligevel ikke. Hvad er forskellen? Gør det en forskel, om det begynder som skrift eller som lyd? Det er et eksperiment, en undersøgelse, en nysgerrig undren. Vi synes allerede at opleve, at lyden af den skrevne tekst er anderledes end den lyd, som endnu ikke er gjort til skrift. Kan vi sige det samme om lydtalen, lydteksten, når den gøres til skrift? Vil det være anderledes at læse end læsningen af den skriftlige tekst, skriftteksten? Begrebet tekst synes at knytte sig til skrift, ikke til lyd. Derfor er det misvisende at bruge tekst om lyd. Kun den skrevne tekst kan være tekst. Begreberne tekst og kontekst bliver appliceret på sociale fænomener, men det er en problematisk overføring fra et fagligt område til et andet. Tekst-kontekst bør begrænse sig til det felt, som begreberne er udviklet til at sige noget om. Skreven tekst. Lyden som en eksplosion. Det har givet et nyt formål med at gå ud i byen. Vi ser ikke længere nogen mennesker, fordi der hele tiden er en hel flok omkring os. Vi er en del af mængden. Det føles som om vi har skabt en helt anden og ny virkelighed. Vi kunne aldrig have gjort det med skriften alene, fordi skriften er singulær, mens lyden er flersporet. En ny udgave af den poststrukturalistiske decentrering. Ligesom vi følte, da vi ankom til Kampala, at alt det, vi havde tænkt i flere, ja mange år, var blevet virkeligt og konkret. Lyden går forud for skriften. Den er noget mere end det skrevne, og den kan noget mere. Alt, hvad skriften udlader og efterlader usagt, kan lyden give udtryk for, og den vil også fortsat være her, når skriften ikke længere eksisterer. Når det skrevne er knust til støv og sandet opløst i vandet. Vi hører stenene blive pulveriseret. Vandet løber i floden, og bølgerne stormer brusende ind over landet. Anden afbrydelse. Valg i Sydafrika. For lidt mere end 7 år siden ankom Morten Ranum til Sydafrika for første gang, og i kystbyen East London blev han netop modtaget af stormende, brusende bølger fra havet. Et drømmesyn, han havde haft i mere end 15 år, men han havde bare ikke tidligere vidst, hvor det lå. I den samme periode har han forsøgt at gøre sig bekendt med ikke kun The Wild Coast, men også Sydafrika i det hele taget. Derfor har han fulgt det netop afviklede valg i Sydafrika meget tæt. På valgdagen om morgenen onsdag den 29. maj forsøgte han at samle tankerne. I dag er der valg i Sydafrika. Den begivenhed opfattes af nogle medier i Danmark som karismatisk, og derfor har de den senere tid lige pludselig gerne ville skrive om Sydafrika, selvom de aldrig ellers gør det, eller i hvert fald ganske sjældent. Det særligt spektakulære ved dette valg er, at ANC måske for første gang ikke vil opnå absolut flertal i parlamentet. De mere velinformerede vil måske undre sig over og indvende, at det ikke er valget her i 2024, der er den vigtige begivenhed, men det faktum, at Sydafrika kan fejre 30-året for afviklingen af apartheid. Sat i gåseøjne, fordi der måske ikke er så meget at fejre. Eller som en succesfuld bekendt i den sydafrikanske filmindustri sagde til mig i februar måned, da jeg sidst var i Sydafrika, The rainbow is no more. Med reference til Nelson Mandelas branding af Sydafrika som regnbuenation. De velinformerede har fuldstændig ret, men det er de fleste danske medier ligeglade med. Den danske offentlighed er ikke særlig interesseret i verden. Langt vigtigere er det at holde andre dele af verden i et stigmatiserende jerngreb. Derfor er det en lækkerbisken, når der er optræk til uro, usikkerhed og ustabilitet et sted i verden. Mens de danske medier har travlt med at oversvømme os med alle mulige stigmatiseringer og frygtscenarier om fremtidens Sydafrika, så er medierne hjemme i Sydafrika langt mere koldblodige. Og man kan få syn for savn ved at læse det ugentlige online-magasin The Continent med short news fra The Mail and Guardian i Johannesburg.
I den seneste udgave fra fredag den 24. maj lyder det køligt og kløgtigt, at der ikke findes et fremtidigt Sydafrika uden ANC. Artiklens pointe er selvfølgelig den meget enkle, at ligegyldigt om ANC opnår lidt over 50%, som giver dem flertallet uden at skulle forhandle med andre partier, eller om de kun opnår 45% af stemmerne, hvilket vil sætte ANC i den uvante situation at skulle indgå aftale med et andet parti eller flere, det er netop et af de to scenarier, som er den realistiske udsigt, ifølge de seneste meningsmålinger. I januar måned spåede nogle meningsmålinger ANC flere procentpoint under 40, men ANC har især i den seneste måneds tid lukket hullet mere og mere op imod de 50%. Det vil ikke komme bag på mig, om de lige nøjagtigt kravlede op over den magiske grænse. Men selvom det ikke lykkes, bliver Sydafrika altså ikke overladt til det limbo, som den vestlige verdens medier beskriver. Hvis det alligevel ikke lykkes, vil det sandsynligvis kun handle om nogle få procenter. Derfor vil ANC kunne kigge i næsten alle retninger for at få sit parlamentariske grundlag på plads. Næsten alle de andre partier eller alliancer vil være en mulighed. Nogle vil være bedre for Sydafrikas fremtid end andre. Den situation, hvor ANC ikke får 50%, kan egentlig betragtes som en gave for Sydafrika, fordi det tvinger landet til at skabe et bredere fodslag for magtens udøvelse. Der synes at tegne sig to veje for landets fremtid. Den ene vil jeg kalde for Nelson Mandela, og den anden kunne kaldes Nomzamo Saniwe, som måske bedre er kendt af mange som Winnie Mandela. Nelson, som den principfaste politiske pragmatiker, ville vælge samarbejde med Democratic Alliance, det hvide parti med rødder i det gamle apartheidparti. Fordi det er vigtigt med det bredest og mest differentierede grundlag for magtens udøvelse. Nomzamo, som den mere radikale end sin daværende mand, vil gå efter samarbejde med Economic Freedom Fighters, EFF, eller Jacob Zumas nye parti, Umkhonto weSizwe, fordi det er væsentligt at fastholde ANC på deres oprindelige politiske dagsorden. De her to nævnte alternativer bliver fremhævet, fordi de indeholder perspektiver for et fremtidigt Sydafrika. Men man kan også forestille sig et samarbejde med en af de andre og mindre toneangivende små partier eller alliancer. Jeg vil ønske alle sydafrikanere, familie og venner i East London, Johannesburg, Pretoria, Gqeberha og Cape Town, og dem jeg endnu ikke kender, et godt valg. Lad os aldrig glemme, at vi er på grund af andre. We are because of others. Umuntu, ngumuntu, ngabantu. Alt dette skrevet før valgresultaterne begyndte at tikke ind. Vi ved nu, at Morten Ranums forhåbninger til ANC's formåen ikke holdt stik. Vi vender senere tilbage til det endelige valgresultat, som blev offentliggjort søndag den 2. juni. Lyd giver et perspektiv udefra. Det er mærkeligt, men når jeg hører min egen stemme som lyd, oplever jeg det som en andens. Derfor giver det mulighed for at opleve sine egne tekster igen, og som om de var en andens. Jeg siger ikke, at de virker fremmede på mig, men de er tekster blandt mange andre, og forfatteren mister betydning. Der er en stemme, som har overtaget teksterne. Måske er de heller ikke længere bare tekster. De har fået deres eget liv i afstand fra mig og fra litteratur. Jeg er blevet en anden. Her opstår et vi. Lyden, stemmen og sproget. Teksten og litteraturen er et usselt produkt af den egentlige og fuldstændige strøm af mening i verden. Det er derfor, at vi nødvendigvis har måttet forlade litteraturen. Alligevel er litteraturen her. Vi har den med os, og den hvirvles rundt i maskinen. Det er måske heller ikke litteraturen, som vi har forladt, men det er tekster, der giver os ubehag. Den skrevne og skriftlige tekst. Den er en sørgelig attrap. Lyden tjener ikke i sig selv et formål. Hvordan skal vi sige det?
Lyd hjælper os til at skabe noget, som vi har savnet, og giver os mulighed for at udtrykke os. Derfor forlader vi ikke litteraturen, men vi indgår en pagt med stemmen og sproget. Vi har behov for at forstå sammenhængen mellem stemme, sprog og litteratur. Vi kæmper imod den skrevne tekst, ikke fordi den er et problem, men den er begrænset. Det er ikke noget nyt problem. Her er vi i slægtskab med futurister, dadaister og surrealister. Men der var et eller andet, der gik galt alle de andre gange. Hvordan adskiller vi os fra vores forgængere? Vi må acceptere samtidighed, omfavne flere stemmer. Det er vores egen medicin. Derfor kan vi ikke tillade os at ekskludere den skrevne tekst. Men den er derimod et blandt mange parallelle spor. Det er en fejltagelse at insistere på kun et perspektiv. Lyd er ikke et svar på vores hidtidige udfordringer og problemer med kronologi, linjer, forløb og struktur. Men lyd er et andet spor. Derfor er der heller ikke nogen grund til misundelse på hverken teater, musik eller billedkunst. Enhver kunstform har sine egne muligheder, og når flere kunstarter bringes i spil, udvides perspektivet. Lyden, stemmen og den skrevne tekst kan ikke adskilles. De er en komposition. Stemmen lyder godt. Lyden af sproget giver mening. Med sproget afstemmer vi lyden af menneskelighed. Når vi tænker efter, er det etnografien eller geografien, der adskiller os fra de andre. Det er derfor, at hverken lyden eller litteraturen kan stå alene. Den skrevne tekst som en parentes. Den skrevne tekst har forpligtet os på sproget med et fokus på bogstaver og tegn. Forpligtet os på bogen som udtryk for skriftlighed. Det har i en periode skabt en vis koncentration hos mennesket, en koncentration om noget, et perspektiv. Vi har nu mistet koncentrationen, ligesom vi er på vej væk fra bøgerne. Vi er ved at miste bogen. Måske er den skrevne tekst blot en parentes, som er ved at lukke sig om sig selv. Derefter kan vi vende tilbage til menneskets almindelige vilkår, hvis vi kan huske, hvad de går ud på. Men måske har vi glemt, hvad det vil sige at være menneske. Vi vender tilbage til mundtligheden, men vi ved ikke, hvad vi skal stille op med den, når vi ikke kan nedfælde den på skrift. Vores behov for at skulle fæstne en tanke er frygten for at glemme. Vi har tabt evnen til skriftlighed og den koncentration, der knyttede sig dertil. Men vi fortsætter med at behandle det mundtlige som skrift. Fordi det ikke er skrift, men mundtlighed, opnår vi ingen koncentration. Det vi tænker betyder ingenting, fordi vi ikke længere har en form at lægge det ind i. Mundtligheden har aldrig været ukoncentreret. Den har haft sine egne muligheder, men da skriftligheden holdt sit indtog, glemte vi alt andet. Vi behøvede ikke længere at huske. Efter pulveriseringen af vores hukommelsesteknologier oplever vi, hvad vi for længst har mistet. Vi skal igen lære at forstå mundtligheden, eller måske genopfinde den. Vi kan igen lære at huske, men det kræver, at vi opgiver skriftligheden og dens teknologier. Vi må forstå, at verden ikke er en tekst, fordi teksten tilhører skriftlighedens perspektiv. På den anden side af teksterne er der stadigvæk et sprog. Sproget forsvinder ikke med tekstens opløsning, men derimod vil vi genfinde det, vi glemte. Når vi igen begynder at huske, vil der opstå nye former for koncentration. For længe siden, som egentlig ikke er så lang tid siden, var mundtlighed, fortælling og hukommelse knyttet sammen. Det var ikke nødvendigt at skrive fortællingerne ned, fordi de var en del af en konstant og vedvarende rituel gentagelse. I vores tid siger man, at den, der kun lytter og ikke selv læser, får et meget overfladisk og tilfældigt forhold til litteraturen, mens kun den, der læser, udvikler sin hjernes kapacitet og menneskelig erfaring. Med mundtligheden forholdt det sig anderledes, fordi den aldrig var passiv. Gentagelsen var konstant og kollektiv. Alle var fortællere og lyttere på samme tid.
Min morfar var af en generation, hvor mundtligheden stadigvæk var levende. Ja, det er ikke så længe siden. Der er ingen bog, som jeg har læst, som jeg husker mere levende, fuldstændigt og bogstaveligt, som de historier, han fortalte mig efter sin hukommelse. Det er måske på grund af lugten i stuen, hans stemme og hans hænders opsvulmede blodårer, der lå lige under huden. Og sådan kommer mine også til at se ud, når jeg bliver gammel. Selv jeg, en slave af skriftligheden og bøgernes dominans, har altså haft adgang til mundtlighedens teknologi. Derfor findes der en dybsindighed og koncentration på den anden side af Instagram, TikTok og Snapchat, når vi igen lærer mundtlighedens vigtigste teknologi at kende. Tilstedeværelse, uden skriftlighedens uendelige udskydelse af lige nu. Tredje afbrydelse. Sydafrikas politiske fremtid. Valget gik ikke, som Morten Ranum håbede, og slet ikke, som familie og venner i Sydafrika ville. Eller også gik det faktisk netop, som Morten Ranum kunne ønske sig. ANC opnåede lige akkurat over 40% af stemmerne. DA, Democratic Alliance, fik en minimal fremgang på 1% og sluttede på 22%, mens det lille venstreradikale parti Economic Freedom Fighters, EFF, tabte 1% til lidt under 10%, hvilket betyder, at ANC og EFF lige netop ikke kan mønstre 50%. Den store nyhed ved dette valg har været Jacob Zumas protestaktion Umkhonto we Sizwe, som formåede at stjæle næsten hele 15% fra den siddende præsident Cyril Ramaphosa. Den nye regering vil helt som forventet have ANC som sit centrum. Det er praktisk talt umuligt for DA at danne regering uden om ANC. Men derimod er et samarbejde mellem de to en oplagt mulighed. Men det vil nok kræve en hel del kompromisvillighed fra begge sider. Den konstellation har vi kaldt for Nelson, opkaldt efter landets første demokratisk valgte præsident. Jacob Zuma dannede Umkhonto i december 2023 for at hævne sig på ANC, og derfor ligger et samarbejde ikke lige for døren. Hvis ANC og EFF kan finde blot 3 mandater hos små partier og alliancer, vil de kunne danne en smal regering. Den mulighed har vi navngivet Nomzamo efter Winnie Mandela. Hendes fulde navn var Winifred Nomzamo Sanyile Madisikela Mandela. Vi kalder hende altid ved de rette navne, fordi hun ikke bare var en eller andens kone, men bestemt og altid sin egen. Den mulighed vil af mange i Sydafrika blive opfattet som konfronterende, fordi Julius Sello Malema fra EFF opfattes som aggressiv og radikal. Lyden som pause og afbrydelse. Lyd giver os mulighed for at tænke, fordi den etablerer en pause. Måske ikke egentlig en pause, fordi der hele tiden sker noget, men vores litteratur sænker farten, når den trækkes gennem lyd. Vi skriver den ned nogle gange og indlæser den. Det tildeler mere tid til de enkelte ord og tankerne, som fører os til ordene og deres lyde. Vi taler ofte om, at også litteraturen, teksten og ordene har en stemme, altså en lyd. Men når ordene omdannes til lyd, tilføjes nye dimensioner til stemmen. Eller litteratur udvikler sig til en slags a cappella-koncert. Litteratur bliver til jazz. Måske er lyden Blanchots anden hånd. Den hånd, der får den første til at tøve, til at standse eller helt lade være med at skrive. I Music for Black Pigeons siger den ene af musikerne, at pausen eller pauser fortæller, hvor du kommer fra og hvor du er på vej hen. Det er i pauserne, at det egentlige kunstprojekt udspiller sig. Og derfor skal vi lade være med at fylde pauserne med alt muligt sladder. Arbejdet med lyd skaber en koncentration. Ikke kun om lyden og hvad lyd kan, som skriftlig tekst ikke kan, men også om teksterne selv. Det giver en dybere fornemmelse og en større forståelse for sprogets bogstavelighed.
det er ikke kun en pause, men også en afbrydelse. Jeg skriver ikke særlig meget. Slet ikke særlig meget af gangen, fordi jeg hele tiden holder pause. Men pauserne opstår først og fremmest som afbrydelser, hvor jeg kommer i tanker om noget andet, som jeg så udfører og lader mig distrahere af. Men distraktionerne har deres egen værdi. De får mig til at holde pause. De udfører bevægelsen af Blanchots anden hånd. De får mig til at holde op. Lade være med at skrive. Noget, som er vigtigere end alt andet. Du har lyttet til Fremmedhed og Bekendtskab. Vi findes også på thewhiteafricanblogspot.com, og du kan gå i vores fodspor ved at betræde In My Footstep WordPress.com